Hej! Jeg tænkte, at jeg lige ville prøve at lave en lille videodagbog, i stedet for at skrive noget, fordi at, det kunne det egentlig også være meget sjovt at prøve. Og videokameraet her på den her iPad, det er faktisk bedre end det egentlige kamera. Så det bliver lidt pænere på den her måde. Men lige nu, der kommer jeg direkte fra undervisning. Det er mandag eftermiddag i dag, og jeg har været til en forelæsning, noget introduktion til noget lingvistik. Og så har jeg været til en tutorial group til noget, hvad fanden var det? The Rise of China hedder det. Og jeg er egentlig lidt frustreret, fordi at i den der tutorial group, der fik vi at vide, at det var et debathold. Og det er rigtig spændende, fordi at selve kurset, indholdet i det, og sådan, det er afsindigt spændende. Det er alle mulige sådan, politiske hensyn, som Kina tænker på. Og det, som jeg skal debattere om sammen med min gruppe, det er one child policyen. Det der med, at kineserne kun må få et barn. Og der er rigtig mange spændende ting i det. Og jeg synes, det er rigtig fint, og sammen med 3 andre kinesere, det som min frustration, det bare lidt er, det er, at de er enormt initiativløse. Og det gør det bare lidt frustrerende at arbejde med i længden, fordi at de fleste, som kender mig sådan godt, ved, at jeg er en måske meget initiativrig person. Så alle beslutninger tager i hvert fald rigtig lang tid, og selv de enkelte af dem. Men ja, sådan bliver man jo så klogere på så mange andre ting. Så det var bare lige lidt om det. Men ellers så går alting meget godt. Vejret det er super lækkert her nu. Man kan mærke, at det er ved at blive sommer, så det er ved at blive lidt varmere. Eller sløret, det er jo faktisk ved at blive koldere, men det er mindre fugtigt. Så føles det rigtig varmt. Og der er der også mulighed for at få rigtig dejligt meget sol nu efterhånden. Så det nyder jeg i hvert fald helt sikkert. Så det var bare lige en lille update for mig. Ha' det godt. Hej!